Så er det udskiftning blandt medlemmerne, og vi kan gå videre til næste spørgsmål. Næste er en, der bliver tilsendt som video. Så skal vi lige høre spørgsmålet. Jeg vil gerne spørge i forbindelse med flere åbningsperioder med hensyn til salg af alkohol. Jeg har lagt mærke til, jeg tænker over, at jeg vil stille spørgsmål ved, om med hensyn til tidligere salg af alkohol fra 9 til 1 om lørdagen, og nu hvor det er åbnet til kl. 8 om aftenen. Det er blevet et problem i sådan en grad, at når det er begyndt at drikke fra morgenstunden til fredagen, så kan det fortsætte med at drikke indtil dagen efter til lørdag, hvilket jeg mener kan være forstående hos dem, der vil nå weekenden i fri, for eksempel familier, og skal have problemer med alkohol som udgangspunkt. Hvem har så tænkt over om at genskabe de gamle åbningstider med hensyn til salg af alkohol? At den salg af alkohol skal lukkes kl. 6 om hverdagen og kl. 1 om lørdagen. Vi har nu hørt spørgsmålet af Randi. I 2018 gennemføres den nye initiativlov om salg af alkohol på et tidspunkt. Dengang så dengang indtraf loven om, at unge under 18 år ikke længere kan spise i restauranter, der sælger alkohol, hvor man også har i 2019 blev Inatsisartut ændret, hvor det ikke længere, jeg forstår ikke helt, hvor salg af alkohol også bliver forlænget. Det første, der skal svare, er Siumut Evelyn. Vil I genindtræffe det gamle Inatsisartut-lov om kortere åbningstider? Vi siger tak til Randis spørgsmål. Alkohol i sig selv er ikke nogen problem, men det er den måde, man bruger det på, det kan skabe problemer i vores hverdag. Vi har flere daglige udfordringer, som kan være meget svære, hvor børn også kan tilsidesættes i hjemmet. Betyder det, at denne lovgivning, som også har været gældende, som også har været med begrænset, at den skulle indtræffes? Som sagt, så er det altid nødvendigt at vurdere løbende, hvordan og hvorledes forholdene udvikler sig i vores hverdag. Derfor så skal vi fortsætte med at vurdere opfølgende. Næste, demokraterne. I har kommet med forslag, blandt andet 4 forslag, vedrørende længere åbningstider af salg af alkohol. Og der bliver stillet spørgsmål med om at genindtræffe kortere åbningsperioder. Hvad mener I om spørgsmålet? Vi siger først tak til rette spørgsmål. Vi fra demokraterne mener ikke, at åbningstiderne skal forlænges.
Det vi bør kigge på, det er vores drikkekultur, og hvordan vi i samfundet forholder os til alkohol, og hvordan man indtager alkohol, og hvilke tiltag kan vi gøre for at det er begrænsninger og grænsesætninger er alt for brugt her. Men det man kan gøre er, at hvis der er nogle med problemer, så bør man udarbejde forebyggelsestiltag eller andet. Hvad synes I om ændring af Inatsisartut-lov? Vi mener ikke, det er på sin plads, og det er heller ikke betyder, at den ændres. Det vi har observeret, det er, at hvis man skærmer for alkohol i butikkerne, at drikkeriet ikke mindskes, eller forbrug af alkohol heller ikke mindskes i løbet af flere år, selvom det går langsomt. Forbrug af alkohol mindskes, og vi bør også kigge på vores forbrug af alkohol og ikke tabuisere emnet vedrørende forbrug af alkohol. Næste, Inuit Ataqatigiit, Akate. Du var sundheds... Hvad mener du om ændring af Inatsisartut? Vi har beviser efter lovgivningen. Efter lovgivningens ændring, at selv og ud fra forskning vises, at forebyggelse og vejledende tiltag om forebyggelse af alkohol, om WHO kan stille det bedste krav til forebyggelse. Det værste ved lovgivning er, at i vores land, så kan lovgivningen ændre sig fra år til år, hvilket kan være meget svært at opfylde. Vi skal ikke bare sige sådan og således, men vi skal kunne agere med håndgribelige tiltag. Det vil sige en stabil Inatsisartut-lov, der ikke ændres fra år til år. For ikke at loven skal ændres fra år til år, så skal vi fra partiet samarbejdes. Vores samfund har behov for en stabil politik og holdninger, der ikke ændrer sig fra år til år, hvor politikken ændres. Det kan ikke betale sig. Næste. Nællerak. Ændring af åbning af alkohol. Som det første bør man tænke på, når man kigger på andre. For eksempel vil vi fokusere på turisme, da fiskeri ikke er nok. I Island har det en metode, også i Sverige. Alkohol kan være opnået
hele natten. Vi taler og har fokus på begrænsninger, og vi har set, at det er fejlagtigt at komme med begrænsninger. Og hvorfor bliver vi så ved med at drøfte dette her i Inatsisartut? Og vi bør give ansvar til kommunerne, der kommunerne kan tilpasse sig. Så den gældende lovgivning skal ikke ændres. Vi fra Inatsisartut skal ikke længere have ansvar for dette lovgivning. Den skal styres af kommunerne, fordi kommunerne arbejder tæt med borgerne. Som tidligere nævnt, hvis 16 andre bliver valgt og arbejder for at ændre lovgivning, skal kommunerne så have ens lovgivninger. Sådan er det allerede. Derfor så skal vi bruge lovgivning, som den allerede er. Tak til Nellera, at det er synd, som er enig med Nellera, at ansvaret skal ligge hos kommunerne. Nej, kommunerne har haft mulighed og høringssvar vedrørende om forskellige vinkler. Tak til spørgsmålsstilleren. I starten af 70'erne har jeg arbejdet i politikken og har været igennem pointsystem og andet, som har kostet menneskeliv på diverse planer. Derfor så kan det sagtens ske nogle begrænsninger, men det ændrer heller ikke på forholdene, det begrænsningerne slækkes. Derfor så skal vi arbejde stabilt på den måde, gøre det til en rutine og en fast tilgang. Derfor så skal alle borgerne kunne deltage i denne emne. Derfor så forestiller jeg, at lovgivningen skal være, som den er. Den er blevet ændret, og hvis den skal ændres, så skal vi alle sammen kunne være inkluderet. инертсаккусеқарна аққутиссаасоқ тасса аюнторсуутинуккуа торсуутинуккуа исигиниартуссаагут инуит пилларнеқартуссаангиллат тассалу аторнерлуусил тамаккуи киорнеқартаажақарпоқ инертсаккусеқарна аққутиссаангилақ men spørgsmålet er blevet besvaret fra alle partierne, og så den næste spørger. Det er et spørgsmål om selvstændighed. Ulinengo Olsen hedder jeg, og det er til et spørgsmål, jeg alle med hensyn til selvstændighed snakker man hele tiden. Men det min mest snakker om, det er, at de problemer, der vi være ved selvstændighed. Og så mit spørgsmål er, hvad er der muligheder for, at vi kan blive selvstændighed? Måske Ulineng Work vil gerne spørge, at i stedet for at snakke om problemer, hvilke muligheder der er. Demokraterne vil, hvad mener jeg om det? Inden jeg
inden jeg svarer på det, så jeg mener, at jeg lige vil snakke og svare på det, man peger på os. Det kan godt være, at at jeg plejer at pege på andre, i stedet for at se på sig selv. At mennesket må være i centrum af hensyn til alkoholspørgsmål. Spørgsmålet går ud på, hvilke fordele der er ved selvstændighed. Man kan ikke komme udenom. Det er, at økonomi og uddannelse skal for at jeg skal niveauet højere op for selvstændighed. Vi skal ikke blive ved med at føle os, at det er andre, der styrer os. Det er ikke den eneste fordel. De lande, som vi vil handle med, der vil vi kunne selv handle med. Og det næste bemærkning er fra Nuantakadonai. Hvilke fordele er der? Jeg plejer ikke at ikke bruge selvstændighed, men en selvstændig nation. Vi skal ikke binde os til andre og have en selvstændig stat. Og vi mener også med hensyn til finansiering, at når man kun snakker om bloktilskud fra Danmark, hvor der er mange muligheder. Det Grønland, der har været der i mange år har været en koloni. Men man skal ikke bruge eventuelle problemer til at lade være med at lade befolkningen stemme imod selvstændighed. Inuit Ataqatigiit, det er at et land, der er selvstændighed. Befolkningen, der lever i frihed, og som er glade, og det er det, som vi forestiller sig som selvstændighed. Vi skal se os selv som samfund, så hver eneste er vi nødt til at arbejde for selvstændighed. Inuit Ataqatigiit arbejder for det hele tiden. Hver eneste dag. Vi er nødt til at se på problemer, alkoholproblemerne, omsorgsvækstproblemerne og så videre. Og det er disse problemer, vi vil løse, og det er sådan en løsning, at det er nødt til at komme fra befolkningen. Så vi skal løfte sammen, og det vil vi blive stolt af, at det vi til sidst vil opnå. Og der de andre partierne snakker om, at et selvstændigt land eller også blive en stat. Det vi snakker mere om fra der studerer, at mennesker, der kan klare sig selv. Det er 32 områder, resterende 32 områder, når man vi skal hjemtage dem, så er vi nødt til at vurdere det, og vi skal også have medarbejdere til det. Hvilke fordele var spørgsmålet? Vi er ikke klar her i dag, og det er det, vi helt klart siger fra der.
vi skal kunne have råd til at overtage det resterende 32 områder. Og fra der må jeg sige, at vi er ikke klar til selvstændighed. Som det næste. Hvilke fordele ved selvstændighed anser I? Samarbejdspartiet snakker ikke yderligere tiltagende områder. tässä sullaqatigisut tamanna eqqassaatiingila uut massaku ingertariasut makkuatigorikkaut ingerlalluartariarpagut ilniartitaaneq innarluusillit aama tamakkua sullassin tamakkuninga sul ingerlalluaqaartariaqarput tässä inuit I kan ikke se nogen muligheder, siger du. I kan ikke se nogen fordele ved selvstændighed. Tässä periaatteessa namanille sinnaalo tässä suutamassa ayugitsumingarlassinnaaleruutsi tässä massakkorpia iluaqutassani takussassaqarnaveangilaut tau tässä nyani allini sulaqasaqalartariaqarpugut tau tässä avataallingaaners sulaqatigeqqaartariaqarpugut tässä tamakkua pingarutsaqartut aama ingerlassinnaaleqtariaqarpugut tässä nyani allini politikerna aamalu illersorneq tau tässä ilniarsimasut ikippallaaqat taamailluta tamakkua ilniarneq yaqaffassartariaqarparput aqutisussat nuatinnersu amerliniassammata siumut hvilke fordele kan siumut se fra siumut har vi et helt klart mål at Grønland skal blive selvstændig. Det er en af fordelene, det er, at vi selv får ansvar, og uden at det sættes begrænsninger for os, kan vi forhandle med andre lande, uden at først at børn nogen. Og når der er nogen, der henvender sig til os, så skal vi henvende sig til os. Selvstændighed er hos det enkelte menneske. Nalarak. Hvilke fordele er der? Jeg kan snakke meget længere om det. Det er nu det rigtige, der bliver sagt. Men vælgerne regner med, at alle partierne kender selvstændighedsloven. Selvstyreloven. Og der står, hvilke muligheder der er, står i selvstyreloven. FN's 165, det er resolution 165. Det er, at dem, der har haft kolonier, er blevet pålagt, at det skal hjælpe de tidligere kolonier. Vi har set på mange muligheder, og vi har gang på gang fremlagt af Free Association fra 2018. Det vi har arbejdet med og se på, at i samarbejde med befolkningen, hvordan vi kan føre sagen, arbejde med sagen. Vi kan samarbejde for eksempel med Danmark med bloktilskud, uden at have bekymringer, og at vi kan samarbejde om forsvaret. Og de andre partier har ikke læst selvstyreloven. Og det næste spørger skal se en dalere. Det er, at forstandlinger for seksuelle forbrydere.
vil vi arbejde for, at der stramning af foranstaltningerne for seksualforbrydere, fordi at vi her i Grønland, vi har et sikkert liv. Når I kommer ind i Inatsisartut, kan I arbejde for, at foranstaltningerne for seksualforbrydere skal strammes. Den sidste valgperiode med hensyn til seksuel overgreb, der har vi her snakket om, og at de fleste i Inatsisartut, det er, at der er vi enige om, at man så vidt muligt skal forhindre seksuel overgreb. Og seksuel overgreb skal man opløse meget mere blandt befolkningen. Og hvilke muligheder, eller hvilke rettigheder vi alle har. Og så at udover det offentlige, der skal andre også samarbejde om det. I koalitionsaftalen skal det stå klart, at vi ikke accepterer seksuel overgreb. Der er ingen, der skal hjælpe fra, der er nogen, der skal vente på hjælp, som har behov for det. Der har været udsat for seksuel overgreb, er nødt til at hjælpe. Demokraterne, Christina, tak for spørgsmålet. Kort sagt, ja, selvfølgelig. Man kan aldrig acceptere, om det er en dreng eller en pige, eller også en kvinde. Så er der ingen, der kan acceptere seksuelle overgreb. Det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være rigtigt, at dem, der har seksualforbrydere, kun er kort tid i anstalten, og også nogle måneder efter går ud, bliver sluppet af fri igen, uden at hvilke partier man kommer fra, skal ikke være spørgsmålet. Med hensyn til foranstaltningernes stramning, vi skal ikke kunne stramme foranstaltningerne, men vi skal også indføre behandlingsdom, og så at kunne forældelsesfristen for seksuel anmeldelse af seksuelle overgreb, det skal væk. Dem, der har været udsat for seksuelle overgreb, får først kræfter til at anmelde det mange år efter, så forældelsesfristen skal væk. Og så Nelle Rak, Pille Broberg. Jeg er enig med de andre partier, Nelle Rak. Som Nelle Rak, da vi var på valg til Folketinget, der blev alle partier var enige om, at man skal have det op på Folketingets niveau. Og vi skal gøre, det skal gøre helt klart, at man anmelder at anmelde seksuelle overgreb. Det skal ikke være et tabu. Tingene holder sammen.
alt ikke sammen. Der er nu, der har været udsat for sociale overgreb, som hver der møder dem, der har assisteret det seksuelle forbrydere. Så er vi også nødt til at se på behandlingsdom. Og det næste svar, det er, at der skal foranstaltningerne strammes. Dom over seksuelle krænkere. Ja. Jeg har selv været politimand, og for børn voksne, som har været udsat for seksuelle overgreb, har jeg arbejdet med. Vi skal ændre tingene. Den skal godkendes fra Folketinget. Partierne skal enige om, at det skal på folketingsniveau. I retten, i anklagemyndigheden og dommer. Der findes mange, som først kan sige det højt, når de er blevet voksne og har opbygget mod til det gennem flere år. Derfor så er det også kommet flere frem, der også har taget mod til sig for at komme frem. Derfor så vil vi arbejde hårdt for at gøre dommen hårdere. Agathe Fontaine, hård domfældelse over seksuel forbrydere. Er I enige med de andre? Ja. Jeg tror, det var sidste gang, at det drøftes i efteråret. Jeg vil gerne sige, hvor vigtigt det er med hensyn til at arbejde med forebyggelse, hvor vi i udvalgsmødet blev sagt, at man skal behandle dem, der er blevet krænket seksuelt fra efter det er blevet krænket selv fra barnsben, så skal det i behandling på den måde arbejde, men for at det kunne fungere i samfundet under bedste vilkår. Og forebyggelse skal holdes vedvarende og opfyldende. På den måde forebygge seksuel krænkelse. Inuit Ataqatigiit nævnte krænkere, som også kan have behov for behandling. Hvad mener I om hårde domme for hårde straffe for krænkere? Ingen skal nogensinde udsættes for seksuel krænkelse, derfor så er vi som borgere også påkrævet at stille begrænsninger. Krænkelser kan være rigtig hårde, og hvis derfor så skal vi arbejde for at tildele det til bestemte partier, at arbejde for at stille højere krav til domfældelse af krænkere. Dette er målsætningen. Dette er meget enige om i partierne. Hvad mener I om hårds domfældelse samarbejdspolitik? Kilsi sama kaangi suqarsamatilllugu ingerlaanartumik sulunniatini aallartitisuqassaaq taamaalalluni
Inden for 48 timer skal der ligge en plan klar. Merkamu gigmasiatigo soqarsimatillugu ortufuuti akunaortufu iluanni ilusissatupillersaarut aallartinneqassaa taamaallulluni amma qanigisaasut amma ikiorneqarlutik Men man skal også sikre, at man kan få hjælp. taamaallulluni amma kinaasus isertorlugu amma ikiorneqarsinnaanissa periarfissaasariaqarpoq taamaallulluni imminu alle partier er enige i hårdt omfældelser med hensyn til seksualforbrydere, hårde straffe for seksualforbrydere, som et behandling for seksualforbryderne. Næste spørgsmål. Niels vil stille spørgsmål ved, om medicin, der er til salg i butikkerne, kan begrænses. Grundlaget for mit spørgsmål er, der er flere medicin i butikken, der bliver tilgængelige at købe. For eksempel jeg plejer at gå langtur i butikken. Jeg bliver bevidst om piller, der skal forhindre svimmel eller opkast, er begyndt at blive misbrugt. Der bliver stillet spørgsmål ved, om misbrug af medicin, der kan købes i håndkøb i butikkerne. Kort besvarelser på spørgsmålet vedrørende håndkøbsmedicin i butikkerne. Begrænsning af disse. Alle håndkøbsmedicin vurderes fra lægerne, og håndkøbsmedicin skal være sikre for forbrugerne. Og denne bør også denne bør informeres meddeles til ovenstående, hvis det er begyndt at blive misbrugt. Derfor så skal man, hvis der er blevet misbrug, så skal en vi som kan ikke stilles som sagsbehandlere, og vi bør lytte til dem, der har mere erfaring inden for området. Vi bør også nævne, at det skal være mere nemmere at kunne tage til lægekonsultation. Derfor så skal vi tage ved lære af andre lande, der sælger via apoteker. Derfor så skal vi også kunne vurdere, for eksempel at der er apoteker i Danmark. Vi siger nej tak til salg af afføringsstoffer. Derfor så der er flere folk, der har behov for hjælp. Derfor så er det
Vi ser det som en god ting, at folk skal have mulighed for frit at kunne købe håndkøbsmedicin i butikkerne. Derfor så er vi også nødt til at arbejde for, at os politikere og butikscheferne skal være mere opmærksom på, hvilken håndkøbsmedicin man bør være mere opmærksom på. På den måde arbejde for tidlig indsats. Bisinarfin bisiase negorsaatit soorlu pamuulini bisiniarneq pamulillu atornerluneqarsinnaaneri taamalilluni amma bisinarfinni for eksempel kan man købe bestemte mærkepamuler. Tak fordi du var som borger opmærksom på at stille spørgsmål ved om dette emne. Vi burde også for eksempel være i stand til at vurdere håndkøbsmedicin, og at man skal have recept for at købe håndkøbsmedicin i butikkerne. For eksempel så er salg af sprit også blevet begrænset, hvor man skal sikre sig, at det skal købes til det formål, det er skabt til. Derfor så er det sundhedsvæsenet, der skal vurdere. Hvad mener I om dette spørgsmål? Tak til spørgsmålet. Det er rigtigt, at håndkøbsmedicin, diverse håndkøbsmedicin, som kan købes i butikkerne, er mange. Man kan også stille krav til butikkerne fra sundhedsområdet og begrænse salg af håndkøbsmedicin. Det er ellers rigtig godt, at sundhedsområdet også lettes fra byrden. Vi vil arbejde for at fremme forebyggelse og oplysningskampagne i vores arbejde. Tak til spørgsmålsstilleren. Det er første gang, jeg hører om dette emne, hvor jeg har flere gange set misbrugere og folk, der sniffer diverse stoffer. Jeg savner flere oplysningskampagner til borgerne. Derfor så burde vi støtte op om dette og have et formål om at have en målsætning om. Jeg håber, at jeg ikke har kommet til at misbruge nogle håndkøbsmedicin, fordi vi er ved at være færdige med afsnit 2. Om 10 minutter, så vender vi tilbage.